Det, som jeg står foran her, det er vores Ventura Dove. Og doven har vi i dag monteret på en autocamper. Det er simpelthen skinnen, der sidder under markisen på autocamperen. Så hvis man nu er sted, hvor man gerne vil ligge det samme sted sådan i længere tid, jamen så kan man let og hurtigt montere sådan et Ventura lufttelt her på sin autocamper. På doven her, den får vi i to forskellige størrelser, skal jeg lige fortælle. En 3,5 meter i bredden og en 4 meter i bredden, og så er de 2,60 meter i dybden. Så om man har en stor markise på sin, eller om plads til et stort telt eller et lille telt på sin autocamper, jamen så kan man få det. Her der har vi monteret et frontsolsejl på den, og det er noget, man køber ekstra, hvis man ønsker det. Og det er faktisk rigtig smart, fordi herinde, der bliver man, kan man simpelthen lige lyne det her frontsolsejl. Normalt så følger der et ganske almindeligt lille udhæng med, som man sætter på her. Men hvis du ønsker at have skygge ude foran teltet, jamen så kan man lidt elegant lige lyne udhængen af, og så lyne det her frontsolsejl på her, sådan her. Så det tager ikke meget mere end 3-4 minutter at lyne det på. Og man pumper det simpelthen bare et sted her, med den ventil, der sidder her. Åbner op, og så pumper, og så fordi der er luften tals rundt i luftsystemet, så du skal bare pumpe et sted. Der er godt nok to ventiler på den, en på hver front, og det er simpelthen, når du nu skal have luften ud af systemet igen, jamen så er det mulighed for at åbne begge to, så man let og hurtigt kan få luft ud igennem, eller ud af teltet. En ting, der er lidt unik ved det her, jamen autocamper har jo mange forskellige højder. Og det, man har lavet på teltet her, jamen, det er sådan et snorsystem heroppe langs gavlen her. Og her kan man simpelthen, nu har vi den her autocamper i en bestemt højde her. Hvis nu havde en, der var højere, jamen, så kan man simpelthen åbne snorsystemet herop og lave kilen herop større. Så det vil sige, at dommen her passer faktisk i autocamper faktisk helt ned fra 2,5 meter og så op i 2,70 meter. Så uanset hvilken camping eller autocamper du har, så kan du få dommen her til at passe rigtig fint på din autocamper. Så det her, det er vores nye Ventura Dove lufttelte, som passer rigtig fint på autocamper som her.